Vi kører en tur. Nogle halvkolde forårsdage. Tur hen over Mors og oppe vestkysten. Skagen og hjemover. En lidt klam og kold morgenstund ved Nykøbing Mors Lystbådehavn. Med kig til Sallingsundbroen i togen. Og jeg var inde med det gamle muslingindustri, Østers Kompagni. En virkelig kold og opblæsende dag, hvor det er med at holde på hat og briller. Så er det jo over Vørestrand, og man kan jo virkelig mærke, hvor koldt og blæsende det er derude. Og der er ligesom heller ikke ret mange mennesker på terrassen i spisehuset.
Ja, så er det jo klitmøllerne, hvor der som så vanligt er en del ude og stå på deres surfbrædder. Uanset vejr og vind, er der altid gang i den her. Det er nogle seje gutter heroppe. Vores lille hyggesø, hvor det er rigtig dejligt at holde altid. Man kan som man holder i dagvis og nyde det gode vejr, sø, fred, midt ingenting. Og vi kørte altså ind i landet og tog en pause her i en ly for vinden og gulden på Sindal Camping, hvor der er mere læ og hygge for aftenen. Nogle er jo på Skagen, de fleste er vel i Skagen, her er vi så over Skagen.